Halloween mist, right? Halloween mist. Okay. Hello, Bell. Have you had snack? Can I move? Jeg kigger lige her. Man må bare klokken, det er så godt. Her er ordet. Og her er klokkespillet. Her, ja. Hold så. Jeg kan lige stoppe her. Ja, drenge. Drenge. Kom lige herned og bi. Ja, det... Ved du hvad? Jeg ved godt, hvad det her sted er. Det er hvor uret er. Og det der, det klokkespil. Vi har to organister. Den ene, han hedder Sven Ole. Han har været i London mange gange. Har han det? Og har fået uddannelse som organist. Ved du hvad, jeg har faktisk... Og så sidder han her og slår på tangenterne. Ja, ved du hvad, jeg har faktisk hørt før, at en mand, der kørte galt, han har spillet klokkespil her før. Det har han. Det vidste jeg godt. Det har jeg lige hørt fra min lærer. Han var også god. Ja. Ja. Men det er den måde, det er. Vi kan nyde klokkespillet på. Det er godt, synes jeg. Jeg har set nogle videoer. Det er rigtig godt. Ja, ja. Og her, lidt bag glasset, der har vi det gamle system. Der er det er rigtigt. Hvor man kunne stå og dreje, og så styre klokkerne. Så det er det gamle ur. Ja. Er det det? Jo, det kan vi se. Nu går ovenpå. Der er 48 klokker op. Så okay. Der er lidt at se på. Yes. Jeg vidste godt, at det var 48 klokker. Jeg har faktisk været her to gange. Og jeg er faktisk interesseret klokker. Så har vi gået i 3 minutter. Var det ikke Preben, der fik klokke? Jo, Aha, dem der motor. Her er klokkerne. Fedt, mand. Hold da fast, mand. Og ved du hvad? Det er det faktisk også en gammel klokke. Derfor kan jeg lige prøve at teste. Jeg prøver lige... Det er den gamle klokke. Det var det første gang, jeg hørte den. Men Det er en to tag. Hvor meget er den? Så skal I være glade for, at I ikke har hånden, men så har hånden til at slå lyder. Så er man død. Wow. Men ud af udsigten. Hvor meget vejer den der? Det ved jeg ikke. Men den går under flere år. De er både ret store. Der er en tag tilbage. Og det, og det er den store, ikke? Ja. Men I må gerne gå under her og så hen og kigge ud. Men den når man siger, men den når man I ser i virkeligheden. Herover, så skal jeg lige fortælle dig. Ved du hvad, hvis man ser det her i virkeligheden, så er det virkelig stort det lige nu. Det er sådan en prøvegravning for at se, om der er jordisk græs, altså stolper, huller, som de også har fundet nogle af. Mere ved vi så ikke. Og så har vi, hvad hedder det, heroppe, der har vi
forbinde gravhøjen. Ja. Som jo fjerner nu. Fordi den er for farlig, gravhøjen. Fordi det er murstent, den er bygget op af. Og sådan en flok studenter står deroppe og hopper. Hvis dem sker noget, så er jo vidensrådet, der får skyld. Ja. Og der er jo ikke nogen, der har lavet indbrud i en for 25 år siden. Der kørte rundt med knogler og rester for, så er som kom tilbage igen. Men sænkvisen er ødelagt inde. Så nu får vi sådan en knoglekasse, og så bliver de hver enkelt person lagt deri. Så bliver de flyttet længere ind, og så får de en ordentlig bar. Og så laver vi den der minde. For bare, det er mega stor. Ja, det ved jeg. Altså men de der, de er også virkelig i hvert fald nye. Men den skal have og ved du hvad, klokkerne de er faktisk lavet af brons. Og porten, der er derovre, den blev sat i på samme måde. Og de der, de er fuldstændig nye. Så er vi mere sikre. Og den der lige der, den er ret stor. Så det er, de er gået i gang nu. Så vi håber og tror, at august 24. Skal vi prøve lige så stille, hvis der ikke er spørgsmål? Altså længere op kan vi også gå, men det er kun trækningssituation. Der ligger også en gammel klokke lige her. Lufthullet til... Ja. Prøv at komme. Jeg tror i hvert fald, jeg har aldrig hørt den her før. Den har jeg godt hørt. Har du det? Ja. Den er også rigtig søde. Ja. Jamen selvfølgelig er den der. Det kan du tro, det er. Og jeg kan godt se, den hammer, den den har det ikke særlig godt. Har du ikke det? Jeg ved det godt. Ved du hvad? Er det her også en, er det her også en hammer, det der, til bødeslagen? Hvad? Nej, men ellers er rigtig nok. Ja, men jeg mener bare, hvad for en, der er bødeslaget? Nej, undskyld. Ja. Okay. Altså, det var, ved du hvad, det var faktisk mega fedt, fordi at... Kæft mand, de er store, de der klokker der. Yeah. Og for eksempel de der lidt mindre klokker, der lyder lidt mindre toner, de ser også ret store ud, synes jeg. Ja, men en lille klokke også. Fordi nogle gange, når jeg ser på nogle billeder, så synes jeg, at de er ikke særlig store, men i virkeligheden, wow. Det var virkelig spændende, hva'? Og ved du hvad, jeg gider gerne faktisk at komme herop igen. Hey, altså, må man gerne komme derop, hvis man står i køen? Må man det? Må man... Vi skal gå baglands. Vi skal lige gå baglands, alle sammen. Vi går baglands. Hey, ved du hvad? Må man gerne gå derop igen, hvis man står i kø igen? Må man det? Må man det? Ja, det må du gerne. Okay, godt. Men først skal jeg bare lige købe noget først, så kommer jeg her tilbage, fordi jeg er faktisk interesseret i klokker. Det er jo derfor, jeg gider bare gerne at komme derop igen. Der er jo ikke særlig mange, der er interesseret på det lige nu. Derfor er jeg den eneste barn, der er. Jeg holder lige en anden hånd. Min ben, de ryster lidt, fordi nogle gange kan det godt. Kan det godt være lidt stejl? Nej, lige meget. Det gider jeg ikke at sige. Se ud til, vi er der næsten. Og... Jeg filmer det på 9 minutter nu, altså seriøst. Jeg vidste godt, at man må godt komme derop, hvis man står i køen. Kan man ikke det? Jo, kvart i 8.